Orange scene og heavy-drengene fra Judas Priest spejler sig i Ida Kors ansigt. Hun har spillet 2 gange på Roskilde Festival, men har debuten på landets største scene til gode. Det er jo en kæmpe, kæmpe stor scene. Lidt intimiderende, vil jeg sige. Men ja, jo, det kunne da være helt vildt fantastisk at stå der med helt store baner og så give det gas. Men det er slet ikke sikkert, at Ida Kors får tid til at forføre festivalgæsterne fra Orange, for til august bliver hun dobbelt pladeaktuel, og så kalder udlandet. Og så, så laver jeg stadig samarbejder med Fette, og skal have skrevet nogle ting til mit 4. album, og så der er nok at se til. Og så turnerer jeg selvfølgelig også i Europa. Så. Det seneste år har Ida Kors mest tilbragt på turné og med forskellige musikprojekter, og det tager på kræfterne. Altså det er helt klart, at nogle gange så må man bare trække stikket ud og slukke mobilen, og så må det være noget solotid. Altså. Men det er klart, at der er nogle tidspunkter, hvor det ikke kan lade sig gøre på, og så er der andre tidspunkter, hvor det er fuldstændig udelukket. Og så tror jeg bare, man er god til at gribe chancen, når der er mulighed for det. Så man må se langt efter Ida Kors det næste års tid, hvor hun kommer til at have det lange ben forrest inden Roskilde Festival 2009.